Nu sker der lidt. Godt. Tak for anledningen til at være sammen med jer om noget, som har haft kolossalt stor betydning for os i vores menighed i Aabenraa. Jeg har været præst der i 26 år. Det betyder, det er der, vi hører til. Det er der, vi er vokset op, så at sige, med kirke. Jeg var relativt ung, da vi kom til Aabenraa. Vi havde 3 små børn, og jeg havde været præst 2 år i et lille sogn op i Nordjylland. Og så kom vi et sted hen, hvor vi skulle ind og være en del af en kirke, som på det tidspunkt var præget af en aldrende menighed og af en vis sådan resignation, opgivende stemning. At det var godt en gang, men nu går det jo desværre bare det en vej med det hele. Og det har givet anledning til rigtig mange forsøg, og også rigtig mange, kan man sige, gode oplevelser, gode erfaringer, og en hel del ting, som vi var nødt til at konstatere, det virkede ikke. Nu skal vi snakke lidt om det at være kirke, og jeg er jo nødt til at begynde med at sige, at jeg ved ikke så frygtelig meget om, hvad det vil sige at være konkret menighed på en ø ude midt i Atlanterhavet. Men der er nogle ting, som er generelle for det at være kirke til alle tider, og det vil jeg gerne prøve at sætte lidt fokus på. Kirke er nemlig noget, som Kristus bygger i den her verden. Vi får allerede forvarslet i forbindelse med Peters bekendelse ved Caesarea Philippi undervejs, på vejen til Jerusalem, på vej til påske, hvor Peter aflægger sin bekendelse: du er Kristus, den levende Guds søn. Og Jesus svarer: du er Peter, og på den klippe, Petros, vil jeg bygge min kirke. Det er jo ikke Peter, tror vi, som person, der er fundament for kirken, men Peters bekendelse. Bekendelsen til Kristus, den levende Guds søn, er det, der er grundlaget for kirke verden over. Det er grundlaget heroppe hos jer i det 21. århundrede. Det var grundlaget i det første århundrede i Israel. Det er grundlaget i Sydamerika og i Østasien, overalt hvor mennesker samles, og hvor bekendelsen lyder til Kristus som den levende Guds søn. Der bygger han kirke. Og løftet fra dag 1 var: helvedes porte, helvedes magter, fanden skal aldrig få magt over den kirke. Det betyder, vi ved som udgangspunkt her hos jer og nede hos os, at der er én ting i verden, der består, mens resten forgår. Det er kirken. Kirken er evighedens nærvær i forgængelighedens verden. Der er noget, som består igennem dommedag. Der er noget, som bliver ved med at være der ind i al evighed, nemlig Guds folk, der samles på Kristi, eller på bekendelsen til Kristus. Det er simpelthen det, som er kirkens væsen. Og derfor så er det helt afgørende, at vi skal ikke bygge kirke. Vi skal være kirke. Det er en sætning, som har stor relevans i Danmark i disse her år, hvor, som I formodentlig har fulgt med i, sekulariseringen jo går sin tunge gang, og hvor ganske mange også bliver ret frustreret over udviklingen inden for den danske folkekirke, og begynder at etablere sig i alternative menighedsdannelser rundt omkring. Jeg skal heller ikke sige, at det ikke kan komme dertil, hvor det er nødvendigt, men som udgangspunkt er kirke ikke noget, vi bygger, men noget, vi er. Vi er Guds folk, vi er Guds kirke, vi er Guds menighed i den her verden. Det vil jeg gerne indlede med, fordi det er helt afgørende at få fat i, at kirke er ikke en fodboldklub. Kirke er ikke en spejderforening. Kirke er ikke noget som helst, der kan sammenlignes med foreningsdannelse i denne verden. Kirke er et lille bitte stykke evighed i tiden. Det er Kristi nærvær i den her verden, i sit folk. Det skal jeg vende en hel masse tilbage til, rigtig meget i løbet af i dag. Og det betyder også, at når vi snakker om at være kirke, så har jeg valgt 3 overskrifter over det her i dag. At være kirke, der hvor du er, det vil sige her, i det 21. århundrede, med de vilkår, der er her nu. Ikke
sådan som det var for 100 år siden, eller for 500 år siden, men som det er nu. Kirke er altid nutid. Og jeg ved ikke, hvordan det er heroppe hos os, men op hos jer, men nede hos os er det oftest sådan, at det var meget bedre før. De sande åndelige kæmper, ikke også? Det var vækkelsens fædre, eller det var Luther og hans tid, eller det var aposteltiden, det var den første menighed. De kunne. Men nu er det jo bare os. Og det kan vi jo ikke. Og så kan vi altid fejre nogle, hvis vi skal sige det lidt på dansk, nogle fede jubilæer. Ikke også? Næste år, 500 år for Luthers reformation. Så tager vi hatten af og kipper med flaget. Eller jeg har lige forstået, at I holder jubilæer for den ene kirke, for den anden kirke, på 125 eller 150, eller hvem ved, hvor højt det kommer. Det skal vi selvfølgelig også gøre. Men kirken er ikke først og fremmest sådan en eller anden museumsforening, som skal fejre jubilæer for store personer, eller byggerier, eller inventar. Kirke er her, hvor vi er nu. Lidt senere, det bliver så nok over middag, skal vi tale lidt om kirkens egenart. At kirken er det her stykke Kristi nærvær i den her verden. Og så den sidste afdeling, vi skal have derhen midt på eftermiddagen, der vil jeg gerne sige lidt om kirke for folket, eller det der med at tage udgangspunkt en lille smule i den velsignelse, Gud har givet os, og på en eller anden måde forsøge at sige lidt om, hvordan man kan være med til at plante menighed om til en helt dagsaktuel virkelighed. Jeg er helt med på, at i forhold til antal, der kommer vi aldrig, sandsynligvis aldrig, Gud giver, vi gjorde det, op på siden af jer. Når jeg sådan hører Haustein fortælle, hvad det er af mennesker, som er involveret i 6 kirker i en ø, hvor der ikke bor mere end det, der nu gør, så må vi sige, procentvis er det imponerende, hvad I har forbindelse med. Der bor næppe et menneske på Sandø, som ikke har et kirkemenneske et eller andet sted inden for rækkevidde. Det skal I være fuldstændig klar over. Det er et kæmpe privilegium og et udgangspunkt, som rigtig mange, når man kommer uden for det her samfund, vil misunde jer. Men samtidig må vi sige, at i forhold til en fornyelsesproces, der har vi været meget, meget velsignet de sidste 10-15 år i vores kirke, og det vil jeg gerne ikke bare stå og fortælle om, at så gjorde vi det og det, men en eftertanke over det her med at være kirke i et dagsaktuelt miljø. Der er sådan en treklang, som vi skal bevæge os lidt rundt omkring i talen om det. Der er, at vi er alle sammen et menneske, og hvis Guds kirke og Guds menighed skal lykkes, så skal jeg ville være en del af det. Kirke er ikke noget, som de andre gør. Kirke er noget, som jeg må tage ansvar for at være en del af og aktiv ind i. Så er kirken også et kollektiv. Paulus taler om kirken som Kristi legeme, og det bliver en hovedtema i den anden lektion, som jeg skal have her over middag. Så det er både et jeg og et vi. Og så er kirken jo heller ikke sådan et eller andet, der svæver løst i luften. Kirke er kirke i verden. Johannes formulerer det sådan i 1. Johannes brev, I er i verden, men I er ikke af verden. Kirken er på en gang et fremmed element i verden, og samtidig er den fuldstændig nærværende i verden. Jesus taler om sig selv som verdens lys. Ikke kirkens lys, men verdens lys. Og hvis lyset skal skinne, så skal lyset være i mørket. Det fik jeg også så meget fat i, at det var lige præcis det, vi havde fat i indledningen til i dag, om at I er verdens lys. Kristus er verdens lys, I er verdens lys. Så der er de her 3 dimensioner, som man også godt kan stille op på den måde her, at der er en op-dimension for et hvert kristent menneske, som sådan set ikke kommer de andre ved, men hvor jeg kaldes til at have en relation til min himmelske far. Det er mit kald. Det er min relation, og den skal jeg være opmærksom på og tage ansvar for. Hvordan vil jeg, så at sige, leve op til det kald, Gud giver, at jeg må være hans barn? Så er der en relation ind til de andre kristne, ind i den kristne menighed, ind i det kristne fællesskab.
min plads ind i et kollektiv? Hvordan vil jeg være med til at være medarbejder på de andres glæde? Være med til at styrke det fællesskab, være med til at bygge det op, være med til at sikre, at det kan leve og fungere godt i verden. Og så er der også en uddimension at være verdenslys, at bringe evangeliet videre. Kristendom har altid været en grænsesprængende religion, eller skal vi kalde det for en oversættelsestro. Jesus talte jo aramæisk. Det gjorde hans disciple også. Og vi har, jeg ved ikke hvor mange vi har måske 10 ord af Jesus på aramæisk, resten det er på græsk. Han siger det der på korset, Eli, lema sabachthani, det er så kan man sige kendt, så vi kan høre, at vi har hørt det før. Det er sådan en aramæisk overlevering, og sådan er der nogle ganske få sætninger, som er bevaret. Resten det er oversat til græsk. Og i løbet af de allerførste århundreder, så blev det oversat til latin, til syrisk, til armensk, til ganske mange andre forskellige sprog. Og lige så snart man oversætter fra et sprog til et andet sprog, så oversætter man ikke kun et ord, men også en kultur. Den færøske kultur er på mange måder bundet op omkring det færøske sprog. På samme måde som dansk er det, og tysk er det. Tyskerne er meget venlige, de siger sige til hinanden hele tiden, de, og sådan det er bundet op på sprog og kultur, det hører sammen. Så hvis man oversætter evangeliet fra et sprog til et andet sprog, så skal man også oversætte det til en anden kultur. Derved er kristendom altid ved at sprænge grænser og gå længere og længere ud. Og det skal vi være helt opmærksom på i dag. Hvis vi vil være ud med evangeliet, så er det også at oversætte det til en fremmed kultur. Haustein har oplevet det ved at skulle være i Afrika og skulle oversætte evangeliet til en fremmed sprog og en fremmed kultur. Det er ikke bare et spørgsmål om at lære et nyt sprog, det er også et spørgsmål om at lære en ny kultur. For os har det været et forsøg på at lære sådan en sekulariseret, postmoderne dansk kultur og skulle formidle evangeliet til mennesker, som er fjernt fra kristendom. Fjernt fra et bibelsk verdensbillede, fjernt fra alt, hvad kan man sige, vores forældre, i hvert fald vores bedsteforældre, stod for og kendte. Hvordan den udvikling vil være her, er jo umuligt at forudsige, men at der vil komme en udvikling, som igen fordrer, at evangeliet skal oversættes til moderne færøsk kultur, er helt fuldstændig uafviseligt. Sådan går det med nødvendighed, fordi tiden forandrer ikke bare os, men også den verden, vi lever i. Så mit kald som kristen er altså nu at forsøge at spejle mig i, hvad det vil sige at være et kristent menneske som udgangspunkt, og finde ud af, hvordan jeg skal finde min plads i kollektivet, i kirken, og hvordan vi som kollektiv skal finde vores plads i verden. Først lidt om Matthæus evangeliet som vejledning. Efter de indledende knæbøjninger i Matthæus evangeliet med Jesu fødsel, slægtstavler og de vise mænd og fristelsen i ørkenen og sådan, så er Jesus klar til at tage fat. Og der står der som noget af det allerførste om ham. Jesus gik omkring i hele Galilea, underviste i deres synagoger, prædikede evangeliet om riget og helbredte al sygdom og lidelse blandt folket. Det er sådan en samlebetegnelse, sådan et karakteristisk træk. Sådan var Jesus. Vi kan jo kende det fra beretningerne, og det skal vi så vende tilbage til lige om et lille øjeblik. Men læg mærke til den her overskrift over evangeliet. Før det rigtig begynder med Jesu virke, så får vi altså den her overskrift. Og det, som der ligger i det, det er, at der, hvor Jesus er, der er himmeriget. Han har lige inden det her sagt, omvend jer, for Guds rige er kommet nær. Og hvad var det, der var kommet nær? Det var ham. Han var kommet nær. Himmeriget var kommet nær. Guds rige var kommet nær. Og det var der, hvor han var. Himmeriget. Guds rige. Han bragte Guds rige med sig. Sådan at når Jesus flyttede sig, så flyttede Guds rige sig. Og der, hvor Jesus var, der var Guds rige. Og det skal vi så også vende tilbage til lige om et lille øjeblik. Hvordan det var nemlig, fordi han underviste og prædikede ordene, og han helbredte. Og så er det sådan, at først får vi ordene i bjergprædiken. Vi fik et lille indtryk eller et lille citat fra det til indledning.
Bjergprædikenen er sådan en af de første, eller den første store tale i Matteus evangeliet. Der er nogle stykker af Jesus, der er samlet. Og det er klart, at Jesus har jo ikke samlet nogle 1000 mennesker ude på Tabors bjerg, eller hvor han har siddet henne, og så har han holdt bjergprædikenen. Det tager jo formodentlig et kvarter at holde bjergprædikenen, hvis man skulle det. Det svarer til sådan en søndagsprædiken i kirken. Det har det ikke været. Bjergprædikenen er en sammenskrivning af de temaer, som Jesus han har holdt. Han har undervist en halv dag. Et langt bibelkursus, som han har holdt for dem, der samlede sig. Og så har dem, der har fået det her redigeret ned i Nyt Testamente, øjenvidnerne, de har fået de her stikord med om, hvad det var, han underviste om. Sådan at når vi har den her ganske korte og meget overskuelige beretning i Matteus evangeliet kapitel 5, 6 og 7, som vi kalder for bjergprædiken, så har vi der et troværdigt udtryk for, hvad var det, Jesus lærte. Det er helt kort og kontant, sådan han var i sit ord, i sin lærdom om Gud, om Guds rige, om mennesket og menneskets kald. Der er det hele, vejen til himlen, moralen, det er med alt sammen. Det får vi 5, 6 og 7. Så står der også i den her indledning, at han helbredte. Og det kommer så bagefter i kapitel 8 og 9. Først er der en spedalsk, kapitel 8, vers 1-4. Så har vi beretningen om den her lammede tjener, som bliver fjernhelbredt. Manden, der kommer og beder Jesus om at hjælpe. Så bliver Peters svigermor helbredt. Og nogle andre. Og så er der en lam mand i Kapernaum. Og i forlængelse af det, stiller Jesus så stormen på søen. Sejler ud, og det er her i slutningen af kapitel 8. Han stiller stormen på søen og kommer over på den anden side, uddriver dæmoner. Først nogle dæmoner, og senere en dæmon i kapitel 9. Og så er også i de her kapitel 8 og 9 opvækkelsen af Jairus' datter. Og jeg har sat nummer på dem, 1, 2, 3, 4, fordi de her 4 kategorier er Jesu under opdelt i. Helbredelser, naturunder, uddrivelse af ånder og døde opvækkelser. Og så er det, man kan sige, der er Guds rige. Hvordan er der i Guds rige? Der er ingen sygdom, der er ingen unatur, der er ingen ondskab, dæmoner, der er ingen død. Der hvor Jesus var, der var Guds rige. Inden for hans, så at sige, rækkevidde, der bevægede Guds rige. Så når Jesus gik fra Jericho til Jerusalem, så gik Guds rige ind igennem Judæas bjergørken, indtil det kom frem til Jerusalem. Og jo længere væk man kom fra Jesus, jo mere spredte mørket og mørkets gerninger sig igen. Sådan er bevægelsen her. Overskriften, og så kommer bagefter, hvad det var, der skete. Og så læg godt mærke til, at der til sidst står det samme igen i kapitel 9, afslutningen. Jesus gik omkring i hele Galilea, underviste, prædikede og helbredte. Og nu vil jeg gerne spørge bare sådan helt retorisk. Mon det er tilfældigt? At dem, der bygger det her op og samler øjenvidneberetningen, de starter med en overskrift, Jesus der helbreder og underviser, og de slutter med en sammenfatning. Nej, her er der et, så at sige, samlet element i evangeliet, som handler om, hvordan Jesus var, og hvad det var, han gjorde. Hvad sagde han? Hvad gjorde han? Så langt, så godt. I forlængelse af det kommer der så et udblik til høsten. Hvis I lader mærke til før, så slutter vi her i Matteus 9:35. Nu kommer vi så til vers 36. Da Jesus så folkeskarerne, ynkedes han over dem, for de var vanrøgtede og forkomne, som får uden hyrde. Der sagde han til sine disciple, høsten er stor, men arbejderne er få. Bed derfor høstens herre om at sende arbejder ud til sin høst. Så Jesus slutter, kan man sige, det her afsnit med at sige, med sådan et blik ud over verden. Sige, der er en masse mennesker, der har brug for lyset, brug for ordene fra Gud, brug for, kan man sige, Guds håndsrækning, for Guds rigets nærvær, for heling, for helbredelse, for omsorg, for barmhjertighed. Høsten er stor,
bed høstens herre sende arbejde ud til sin høst. Og så slutter kapitel 9, og vi går ind i kapitel 10. Jesus kaldte så sine disciple til sig og gav dem magt over urene ånder, så de kunne uddrive dem og helbrede al sygdom og lidelse. Så nu får vi altså umiddelbart efter afsnittet om, hvad det var, Jesus sagde, og hvad det var, Jesus gjorde, så får vi altså sådan en overskrift, som siger, at nu gav han så disciplene magt til at prøve det. Han siger i virkeligheden, gør som jeg. Så kommer der navnene på de 12 apostle der i begyndelsen af kapitel 10, og så kommer ned i kapitel 10, vers 5. Disse 12 sendte Jesus ud og befalede dem. Gå ud og prædik. Himmeriget kommer nær. Helbred syge. Opvæk døde. Gør spedalske rene. Driv dæmoner ud. Det er lige præcis det, de havde set Jesus gøre. De havde fulgtes med ham. Han havde kaldet dem. De var helt unge mænd, disse 12, som havde fulgtes med Jesus. De har hørt ham prædike i synagogerne. De har siddet sammen med ham på torvet og set ham fortælle for folk. De havde fået indgående kendskab til, hvad det var, han lærte. Fordi de havde ikke bare hørt en bjergprædiken på et kvarter, men de havde hørt den ene gang efter den anden Jesus undervise om lyset, om de gode gerninger, man skulle gøre, om at talen skulle være ja, ja og nej, nej, om de falske profeter, om huset, der er bygget på klippegrunden, om salige er de fattige i ånden, om byen, der ligger på bjerget, om ikke at bekymre sig, og alle de temaer, som går igennem bjergprædiken, de havde hørt det igen og igen og igen og igen. Og når Jesus siger, gå ud og prædik, himmeriget kommer nær, hvad var det så, de skulle sige? De skulle sige, Jesus er her. Himmeriget kommer nær. Sygdomme bliver overvundet. Dæmoner bliver drevet ud. Naturen er nødt til at bøje sig og afgive sine gode gaver til de sultne, og storm og så videre klarer han også. Driv dæmoner ud. Driv djævlen på flugt. Skab et rum, hvor der er fred og harmoni, tryghed og kærlighed. De skulle øve sig i at gøre Kristi gerninger, og de gik ud og gjorde det. Og så kommer de tilbage, og vi skal huske, vi er vant til måske på billeder at se, når Jesus sidder ved nadverbordet, så sidder der sådan en flok gråskægede mænd. Det var oppe i middelalderen, man fandt ud af at male de her nadvermotiver. Og der gjorde man jo den forestilling, at det var gråskægede mænd, der var de vigtigste. Det synes vi jo stadigvæk. Men det var det ikke. De yngste af Jesu disciple har sandsynligvis været teenager. Det var helt normalt, at rabbinere havde disciple, som var, kan man sige, gymnasieelever. Teenage-elever. Vi ved, Peter havde en svigermor, så han har ikke været helt grøn. Men de har været helt unge mennesker på Jesu egen alder, og Jesus var omkring de 30. Så de har været der fra måske slut teenageårene og så op til omkring de 30, dem der har fulgtes med Jesus, som han sender ud her. Så det var den generation, som skulle gå ud og øve sig i at gøre Kristi gerninger. Og når de så kommer hjem, så skal vi huske, hvad sker der, når sådan nogle helt unge mennesker, de får sådan nogle oplevelser? De siger, wow, det virker. Ikke også? Ånderne var også lydige. Vi sagde i Jesu navn, og så forsvandt de onde ånder. Vi lagde hænderne på spedalske, og så blev de rensede. Vi bad for dem, der var blinde, og pludselig kunne de se. Wow, sikken magt. Hold da op. Ham der Jesus, han er godt nok værd at følge med. Ikke bare ser vi og bliver underholdt, så at sige, af store gerninger, som han gør, og vi får lov til at være med hver gang i første parket, men vi kan selv gøre det. Og de vender tilbage, og de siger, det her, det er fantastisk. Og Jesus dæmper dem lige lidt, ikke også, og siger, ja, det er fint. Nu skal I huske at glæde jer over, at jeres navne er skrevet ind i himlen, og ikke kun over, at I kan gøre blinde seende. Men i mange, mange år, når jeg læste de her ting, så hang det ikke sammen for mig. Vi læste om helbredelsen af en lam mand, og så prædikede vi om det i kirken. Vi læste et afsnit fra bjergprædiken, så prædikede vi om det i kirken. Og så var der den her udsendelse af de 12, som var sådan et mærkeligt mellemspil. Det bliver ikke brugt til noget. Gå ud og prøv det.
2 og 2 afsted, ud og bed for de syge og prædike evangeliet, og så kommer de tilbage, og Jesus siger, glæd jer over, jeres navne er skrevet ind i himlen, og så fortsætter det med kapitel 11, som handler om noget helt andet. Hvorfor blev de sendt ud, de 12? Hvorfor skulle de det, og hvorfor er det beskrevet i Nyt Testamente som egentlig et ret vigtigt element, der kommer her lige efter den her samlede pakke fra kapitel 5 til 9? Det skulle de, fordi det skulle få en betydning, afgørende betydning, på et senere tidspunkt. For tingene hænger nemlig sammen. Ofte så læser vi sådan lidt evangelierne som sådan, kan man sige, lidt ligesom avisen, ikke også? Altså, så står der en artikel om en ting, og så står der en artikel om en anden ting, og så bladrer vi om på næste side, så er der lokalstof, og så kommer der noget sport, og så er der lidt børsnoteringer, og sådan. Sådan lidt af hvert samlet sammen i en avis, og så får vi den med posten. Evangelierne er ikke en avis med sådan lidt tilfældige notitser fra Jesu liv. Evangelierne er fuldstændig straight, gennemarbejdet frelsesplan. I det har vi på en ufattelig kort formel alt det Gud vil sige til os om, hvad der er nødvendigt, for at vi kan finde vejen til himlen og blive frelst. Johannes skriver selv i afslutningen på sit evangelium, hvis man skulle fortælle om alt det, der var stået om Jesus, så kunne verden måske slet ikke engang rumme alle bøgerne. Det er nok lidt en overdrivelse, og det tilgiver vi ham gerne, for det han vil sige, det forstår vi godt, at der var meget mere at fortælle. Gud skal takke og lov, at Jesus ikke blev født nu, hvor alt vil blive husket og skrevet ned, hvor det vil ligge på internettet, og hvor der vil være videoer på YouTube, den ene efter den anden. Det vil være fuldstændig uoverskueligt at danne sig et overblik over, hvem Jesus var og hvad han gjorde. Det har vi fået lov til at få, fordi vi har evangelierne, som ikke er større, end det er til at huske fra den ene ende til den anden. Og det er ikke tilfældigt, hvad der står i dem. Det giver mening. Fordi efter Jesu opstandelse, skal vi nemlig have fat i det her en gang til. Efter opstandelsen bliver kirken til. Og det er vigtigt, tror jeg, meget vigtigt, at få fat i, at det sker på opstandelsens dag. I Johannes evangelium kapitel 20, der har vi altså i de første 18 vers, tror jeg det er, haft beretningen om Jesu opstandelse. Om hvordan der bliver forvirring, og nogen har set ham, og nogen har ikke set ham, og hvad tror ikke, og alt det der. Og så kommer Jesus og står midt i blandt dem. Den første dag, opstandelsesdagen, søndagen, det er slet ikke lagt sig. Det er slet ikke helt gået op for dem, hvad den her dag har bibragt. Fredagens mørke, jordskælv, gravlæggelsen, sorgen, mismodet, resignationen, det hele vakler og ramler. Lørdagen, hvor de vågner op til en grå dag. Bange. Dem, der har slået Jesus ihjel, de triumferer. Nu har vi krammet på dem, og disciplene dukker sig, lister langs husmurene. Søndag, opstandelsesmorgen, og det hele det begynder. Hvad sker der nu? Hvad skal der komme ud af det? Okay, Jesus lever. Måske siger de dem, der har set ham. Men hvad fører det med sig? Altså, vi har ikke set ham. Hvordan skal vi ligesom bruge det til noget? Og så kommer han og siger til dem, fred være med jer. Som faderen har udsendt mig, sender jeg også jer. Da han havde sagt det, blæste han ånde i dem og sagde, modtag Helligånden. Og når jeg gør lidt ud af det her i dag, så er det fordi, det har altid været lidt forvirring, og det har det også været for mig faktisk i mange år. Det der med, at Jesus kommer og siger, modtag Helligånden på opstandelsesdagen. Og så kommer vi til pinsedagen, og så kommer Helligånden over der med fuld turbo. Og så siger vi, og jeg har gjort det, og jeg beklager det faktisk lidt, sagt til min menighed mange gange, nu fejrer vi kirkens fødselsdag, her bliver kirken til. Det er ikke rigtigt. Nu får Havstein chancen for ikke at gøre den samme fejl mange gange i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad det sagde sidst pinse. Jeg behøver ikke stå til regnskab for det. Men kirken og Helligåndens komme til disciplene sker ikke pinsedag, men påskedag. Jesus siger, modtag Helligånden. Og hvad sker der så bagefter? Så sker der det, han underviser dem i det, hvad det er, de skal. Han siger, fred være med jer. Ingen gudstjeneste uden fredshilsen. Herren være med jer.
vil nogen af os møde hinanden med hilsen søndag morgen, eller søndag middag bliver det så her i Husavik, har jeg forstået, jeg får lov til at være med der. Så bliver de sendt med evangeliet, de bliver udrustet med Helligånden, og Jesus siger til dem, forkynd evangeliet, det I løser på jorden, den tilgivelse I formidler, den er nok til, at mennesker er tilgivet. Og hvis ikke I formidler tilgivelsen, så bliver mennesker ikke tilgivet. Nøglemagten. Det er kirkens kendetegn. Kristi nærvær, Helligåndens udrustning, nøglemagten, samværet på opstandelsesdagen. Det er det, som Helligånden giver dem. Det er det, som kirken er. Hvorimod, når vi kommer til pinsedagen, så er der ingen af de her tegn med. Pinsedagen er missionsdagen. Det vender jeg tilbage til lige om lidt. Kirken er fra dag 1 i verden. Fra opstandelsesdagen i verden. Og det er jeg sikker på er rigtigt. Det er fordi verden kan ikke være uden Kristi nærvær efter jul. Guds riget var bundet til Kristi person, mens han var her. Efter opstandelsen bliver Guds riget nu bundet til kirken. Til Guds folket. Eller, som vi skal være sammen om det i eftermiddag, til Kristi legeme. Jeg er hovedet, I er legemet, siger han til dem. De blev kirke. De blev grundlagt på påskedagen. Og så går der 40 dage, hvor vi får en notits ind over det, om hvordan Jesus kommer til dem den ene gang efter den anden, og underviser dem i, hvad det vil sige at tro på ham, hvad han har gjort, og han er helt sikker på det her tidspunkt med til at redigere evangelierne på plads. Hvad er det, de skal huske? Hvad er det, der skal lægges vægt på? Hvad er det for en plan, som skal gives videre til de kirker, der nu på apostlenes mandat bliver grundlagt verden over? Hvad er det, der skal tænkes med og huskes? Når vi så kommer til himmelfarten, så er der gået 40 dage, og Jesus han har været sammen med dem mange, mange gange, og så bliver missionen konkretiseret ved, at han henviser til deres tidligere erfaring. Fordi han siger til dem i Markus evangeliets udgave af det her, disse tegn skal følge dem, der tror. I mit navn skal de uddrive dæmoner. De skal tale med nye tunger. De skal tage på slanger med deres hænder. De skal drikke de dødbringende gift, skal det ikke skade dem. De skal lægge hænderne på syge, så de bliver raske. Og umiddelbart inden, det skulle jeg have haft med her, kan I se, der står der, at de skal gå ud og prædike evangeliet. Men hver som tror og bliver døbt skal frelses, den som er vantro skal fordømmes. Prædik og gør de her gerninger. De gerninger, hvor har de dem, hvor ved de fra, hvad det går ud på? Det ved de fra Matthæus 10, for de har prøvet det med supervisor. Eller hvis vi skal sige det sådan på moderne dansk, med en coach. Prøv det. Så følger jeg er lige her, siger Jesus. I går ud i landsbyerne, og så gør I det, I skal, og så kommer I tilbage, så evaluerer vi det sammen, sådan I får hjælp til at håndtere den erfaring, I har gjort. Både at vide, det virker, og bevare den ydmyghed, det er at vide, at jeres navne er skrevet ind i himlen. Der er et trygt fundament for jeres tjeneste. I skal hvile i, at kirke er ikke noget, I skal bygge. Det er noget, I er på forhånd. Og når I er kirke på forhånd, så skal I gøre de her gerninger. I skal prædike, og så skal I gøre de her ting. Så går der så yderligere 10 dage, Jesus siger til dem, inden han forlader dem, bliv i Jerusalem. Om ikke mange dage, så skal I iføres kraft fra det høje, eller modtage det, som Gud har lovet. Og der skal vi så huske, og det er sådan lidt af en aha-oplevelse også for mig. I min verden, der har det der med Helligåndens kraft og udgydelse, og specielt hvis man brugte udtrykket dåb med Helligånden, så var vi langt ude i frikirkers rækker. Så snakker vi sådan pinseteologi med dåb med Helligånden og håndspålæggelser og tungetaler og hele det der, som vi som unge var tæt på at kalde hele det der cirkus. Men der skal vi, på en eller anden måde, så står der faktisk, da Johannes Døberen ser Jesus komme gående ned ved Jordanfloden, inden nogen vidste, hvem Jesus var, så siger han, efter mig kommer der en, der er stærkere end mig. Jeg er ikke værdig til at løse hans sandaler.
Han skal døbe jer med Helligånd og ild. Og når det nu er et kendetegn på Jesus fra Johannes Døberens mund, så jeg kender ikke jeres relationer til nabokirker, men så skal pinsefolkene ikke have lov at leve med hele det her. Det er noget, evangeliet taler om til os, og ikke til en bestemt fraktion inden for den samlede kristenhed. Derfor skal vi også høre det. At pinse er, at de bliver døbt med den hellige ånd, som er lovet dem. Så der kommer så at sige en dimension til den kirke, som blev grundlagt på påskedagen, en udrustning. Det er jo også lidt sjovt, at Jesus siger, at I skal døbes med Helligånden. Det siger han til dem der i indledningen til Apostlenes Gerninger. Og når man så kommer til kapitel 2 om pinsedagen, så står der ikke, at de bliver døbt med Helligånden, men der står, at de bliver fyldt med Helligånden. Så der er en bevægelse i sproget, hvor det lapper ind over hinanden og bliver talt om på forskellige vis. Så der sker det nu her, at Johannes' forudsigelse fra Jordanfloden, da Jesus bliver døbt, går i opfyldelse. Og det var det, de skulle kende Kristus på. Dem, der stod dernede ved Jordanfloden. Der kom jo jøderne valgfartende ud fra Jerusalem og alle mulige andre landsbyer ned til Johannes Døberen. Endelig efter 400 års radiotavshed har Gud udsendt en profet. Gamle testamentet slutter med Malakias cirka 430 før Kristi fødsel, og nu kommer Johannes Døberen små 30 år efter Kristi fødsel, så der er måske snart 500 år, hvor der ikke rigtig bliver sagt noget sådan autoritativt fra Gud selv, som profetskrift eller profetord. Og så står Johannes Døberen der og bliver anerkendt som profet på linje med de gamle, og folk valfarter ud for at høre ham. Og så siger han til den store flok, der samles derude i ørkenen, I skal kende ham, der kommer på dåben med Helligånden, på Helligåndens kraft, på fylde af Guds ånd. Han sagde ikke til dem, sådan som vi altså også ofte har gjort det, I skal kende ham på opstandelsen. Det var der ingen, der så. Ikke en. Der var nogle jødiske vagter, nogle romerske vagter, men de faldt i søvn eller døde af skræk, besvimede af skræk. De så det ikke. Sådan at den danske salmedigter, tidevævsmand Aastrup, som synger i en salme, at det som intet øje så, vil kirken holde søndag på. Det er sandt, fordi vi tror ikke bare, at graven var tom og alt det. Vi tror på, at Jesus blev levende igen med kød og knogler og hud og hår, gik ud af graven og spiste fisk med disciplene, og var synligt og fysisk til stede, de kunne stikke hånden i hans sår. Ja, jeg tror det helt ned i mindste detalje, at sådan var det. Men der var ingen, der så det, og det har altid været omstridt uden for kirkens rækker. Men det var heller ikke det, de skulle kende Jesus på. De skulle kende Jesus på, at han skulle døbe med Helligånd. Og det gjorde han pinsedagen. Så de her disciple, som var bange efter påsken, holdt sig inde bag lukkede døre af frygt for jøderne, gemte sig, færdedes i al stilhed med hinanden, og var 100 stykker godt og vel, der i begyndelsen af apostlenes gerninger. Da pinsedagen kommer, så kan man kende dem. Jeg elsker sådan lidt at lege lidt med sproget en gang, men jeg forestiller mig, at Peter hopper op på en ølkasse, eller en stor sten, eller et eller andet der midt på torvet i Jerusalem, og så skal I forestille de der mennesker, der har slået Jesus ihjel, de står der og lytter på ham, de er samlet, fordi Gud så at sige blæser på fløjte. Normalt så er vind, det har vi oplevet her i nat, det er sådan noget, der foregår udenfor, og hvis der er sprækker, så piver det ind. Men her, der står der, at der blev overtryk ind i det hus, de var, så det blæser ud. Der er en kraftig vind ind i det hus, de var, og det har blæst ud af alle sprækker, ligesom om Gud så at sige blæste på fløjte i Jerusalem, og samlede folk, de skulle hen og se, hvad det var for et naturfænomen omkring det hus. Og så står Peter der med alle vidnerne, dem der har været med til at korsfæste Jesus, og råber, den Jesus I korsfæstede, ham har Gud oprejst fra de døde, det vi vidner om. Han er Guds søn, verdens frelser. Tro på ham, vend om til ham, og de vendte om, og de blev døbt. Det er tegnet på, at Jesus er Kristus, den levende Guds søn, som Peter bekendte ordet. Pinse er tegnet
på, at han er den, han gav sig ud for at være, Guds rigets nærvær, paradisets komme. Så pinse er, at de bliver udrustet til at være kirke. Den kirke, de allerede var fra opstandelsesdagen. Det er så til gengæld også det gode budskab til os. Kirke er noget, vi er i kraft af Kristi opstandelse. Kirke er noget, som er overdraget også i kraft af, at vi er mærket med korsets tegn for ansigt og bryst til at tilhøre den opstandne Herre Jesus Kristus. Døbt i faderens og sønnens og helligåndens navn til at være hans børn. Tilhører ham. Han elsker os. Han ser på os med mildhed, med barmhjertighed, med kærlighed, med længsel. Og hver gang et døbt menneske vender ham ryggen og forvilder sig ud i tågen, ud i mørket, så lider Gud. For det er ikke meningen, vi skal leve i mørket, men i lyset. Vi er døbt til at være kirke, døbt til at være hans, eller med Paulus' ord, vi er begravet med Kristus ved dåben til døden og opstanden med ham til et helt nyt liv. Kirke er opstandelse. Til gengæld betyder det så, at hvis vi på en eller anden måde bliver klar over, at der er en dimension mere i det at være kirke, end vi sådan ikke altid er helt bevidste om, så er det ikke et spørgsmål om, nu skal vi så bygge en ny kirke. Nu skal vi lave en ny menighed, nu skal vi finde på det hele forfra. Nej, det er et spørgsmål om, at vi skal bede Gud give den udrustning, som skal til for, at vi også er den kirke, han i sit hjerte har tænkt, vi skulle være. Og det, som er vores kald, det er at forkynde. I al sin enkelhed forkynde det, Kristus er, det han sagde, det han gjorde, det han ville. At række det ord videre, som vi har set i øjenvidneskildringen om ham i evangelierne. Sådan er han. Sådan forkynder vi ham. Og vi gør det i åndens kraft. Beder Gud om, at der må være en dimension af gennemslag i det ord, vi formidler. Hvis man læser Peters pinseprædiken, og ikke vidste, hvem der havde skrevet den, så vil man vel som sådan teologisk lærer sige, det er sådan, det er bestået. Det er okay, altså det er sådan en henvisning til Jesu lidelse og død og opstandelse og hovedpunkterne i det der med at vende sig til ham. Det er sådan en prædiken på det jævne. Men der var 3.000 mennesker, der blev omvendt. Hvorfor blev det 3.000 mennesker omvendt ved en prædiken, som ikke er bedre end den, jeg holder normalt? Det kan godt være, den er lidt bedre. Men ikke så meget. Jeg kunne også godt nøjes med bare, ikke 3.000, så bare 30. Ikke? Det var fint. Det ville hurtigt sætte sit præg på dem, hvis der var 30, der vendte sig til Kristus hver gang, jeg holdt en prædiken. Hvad er forskellen? Det er åndens kraft i det ord, Peter formidler. Det er åndens kraft, som er uden for vores, kan man sige, rækkevidde. Vi disponerer ikke over det. Og det er der, hvis jeg skal være fuldstændig og også være lidt polemisk i dag, det er der, vores brødre i frikirkerne en gang imellem går helt fejl af vejen. Det er, at de har på en eller anden måde fået fat i, at de disponerer over ånden. At de kan formidle dåben med Helligånden ved hjælp af en eller anden håndspålæggelse og forbøn. Ånden, vinden, som Jesus siger, blæser hvorhen den vil. Vi hører den susen, og vi tigger Gud. Giv os lidt mere af den dimension. Samtidig er der også i det her kaldet til at gøre Kristi gerninger. Kaldet til at formidle det, som han gjorde. Bede for folk, være synlig og nærværende i menneskers lidelse, i deres nød. Både ved hjælp af kærlighedsgerninger og ved hjælp af at våge at bede for mennesker, der har det svært. En kollega, som også var sygehuspræst, sagde på et tidspunkt i et foredrag, hvor han også havde sådan noget udstyr her, som virkede nogenlunde, siger, nu skal jeg vise jer et billede af et moderne bedehus, siger han. Og så tænkte vi, nu kommer der et billede af en ny kirke. Så kom der et billede af Vejle sygehus. Det er der folk, de lærer at bede. Når man bliver syg, og tro mig, hvis man lever længe nok, så bliver man det. Så beder man til Gud. Hvis man overhovedet har nogen chance for at kunne det, så gør man det. Og hvis Gud var købmand, og mennesker levede op til deres aftaler, så ville alle kirker være sprængfyldte hver søndag. Der er så mange mennesker, der har bedt Gud, jeg vil gå i kirke hver eneste søndag resten af mit liv, hvis jeg bliver helbredt for min kræft. Gud er ikke købmand,
og Gud gør, hvad Gud vil. Men mennesker beder, når de får det svært. Mange gør. Og derfor, når vi så som har lært at bede, og er kirke, og er Guds nærvær i den her verden, spørger folk, må jeg bede en bøn for dig? Så vil rigtig mange have følelsen af, at det føles rigtig trygt og godt, at der er en, der tør bede sammen med mig, når jeg har det svært. Når vi har haft lovsangsgudstjenester i Sankt Nikolaj Kirke, med mulighed for forbøn, så har jeg meget ofte præsenteret det på den måde at sige, at hvis du har frimodighed til at gå frem til den og den, som vil bede sammen med mennesker i dag, så har de også frimodighed til at bede sammen med dig om det, der ligger dig på sinde. Så er I to. Og når jeg siger det her, så er det, fordi det er vigtigt, at vi ikke er forlegne med det, som er kirkens kald. At være til stede, også blandt de syge, blandt dem, der har det vanskeligt, blandt dem, der tigger og beder Gud alene, og som måske ikke engang aner, at der er en kirke, som også har det på sin dagsorden, at ville være kirke sammen med dem, som ikke er kirke i forvejen, fordi de har fået hvilet sig ud i tågen, ud i mørket, men som derude råber til en Gud, som de ikke rigtig ved, hvad de skal tro om, og hvor der er brug for nogen, der vil gå vejen sammen med dem. Og så er der også en udrustning til det med at skabe kærlighed og bevidsthed om at være et fællesskab, om at bygge noget op, som er et livsbekræftende fællesskab af mennesker, som går vejen sammen, og som siger, kom med os at vandre, og som følges ad til det livets land. Så på den måde, så vil jeg gerne sige, at vores kald er at være kirke, at vi er kirke med en bestemt opgave, og vores kald er, at vi skal gøre Kristi gerninger, og vi skal gøre det i et fællesskab. Ikke enkeltvis, men i et fællesskab. Det er vores eksistensberettigelse, så at sige. Og det betyder, at mit kald som enkeltperson er først og fremmest, at jeg skal være kristen, være bevidst om at være kristen, og glæde mig over med disciplen i Matthæus kapitel 10, at mit navn er skrevet i livets bog. Det blev det, da jeg blev mærket med korsets tegn for ansigt og bryst, og døbt til at tilhøre den levende og opstandne Herre Jesus Kristus. Der blev jeg skrevet ind i livets bog, og jeg blev døbt til at tilhøre Gud. Det vil sige, at hvis jeg forvilder mig ud i mørket, så skal jeg ikke tilbage og banke på og spørge Gud, om han godt, hvis jeg opfører mig pænt, og hvis jeg lover at være et godt menneske, vil tage mig til nåde igen. Jeg kommer til ham, der er min far, som tilhører mig. Mange af os, der er her i dag, har børn. Jeg håber ikke, at der er nogen af os, der er kommet i den situation, at vores børn bryder med deres hjem og forsvinder ud af en eller anden tangent og lever et hårdt og trodsigt liv i modsætning til det, som vi som hjem gerne vil stå for. Men det sker, og det sker ikke uden at forældre lider. Hvis de børn, som har gjort det, kan mærke, at det her det er galt, vi vil gerne have en god relation til vores forældre igen, hvordan er så den naturlige reaktion hos forældre? Det er, endelig. Når Jesus siger, når I skal bede, så skal I sige, Fader vor, du som er i himlen. Gud er vor far. Allerede i Det Gamle Testamente glemmer en kvinde det barn, hun fødte, selvom de kunne glemme, jeg glemmer ikke dig. Eller Esajas bogen, lidt tidligere i Esajas bogen, det var også Esajas. Dagen lang rakte jeg hænderne ud mod et genstridigt folk. Det er Guds attitude til os, at vi skal være hans børn. Vi skal glæde os over, at vores navne er skrevet i himlen. Det er mit kald. At leve på det fundament. Og på det fundament, at gøre, hvad jeg kan, for at også være med til at bede Guds riget ned i mit liv og i mine omgivelser. Det skal jeg ikke gøre alene. Det skal vi være sammen om. Og det er det næste emne, og nu vil jeg runde det her af og sige, næste emne hedder kirke, der hvor Kristus er, som er tanken omkring menigheden som et kollektiv, som et fællesskab, som tilsammen skal gøre Guds riget nærværende i verden. Ja.
Inden jeg lige runder det helt af, så har jeg lige lyst til at gøre bare en lille bitte smule reklame, eller i hvert fald en lille smule opmærksom på, at den vandring, som vi har været igennem i Åben Rå, førte til, at jeg havde behov for at tænke lidt igennem, hvad det var, der var sket, hvad det var, vi havde gjort, og hvad var den nytestamentlige, så at sige, vej i det. Det førte til en bogudgivelse for nogle år siden til Kirke for Folket, som er en beretning om, hvad vi oplevede, og hvad det var for nogle mekanismer, der kom i spil, og samtidig også lidt kan man sige, undervisning eller refleksion over, hvad siger Nytestamentet om nogle af de her elementer. Den har jeg taget nogle stykker med af, som kan købes for 1.500 kroner, eller 150 kroner. Og i forlængelse af det, lykkedes det så med et menighedsliv, som begynder at boble lidt nedefra med relativt mange, som ikke har ret meget erfaring med at være kirke og menighed. Den menighed, der var, da vi kom, den har jeg desværre begravet stort set fuldstændigt. Gudske tak og lov, så er der andre, der har taget over, men det er ikke gamle kirkefolk, eller gamle kirkefolks børn, som bare er blevet voksne. Det er langt hen ad vejen, så det er mennesker uden nogen sådan særlig kirkelig baggrund, som er blevet involveret. Og det har ført til, at vi skulle tænke nogle ting igennem omkring det der med at være fællesskab, med at være menighed, med at fejre gudstjeneste. Og det fik jeg studieoverlov til sidste år til at tænke lidt over Helligåndsdimensionen i sådan en luthersk folkekirkelig sammenhæng. Det blev der også en bog ud af, der hedder Nådegaver i brug, som er et forsøg på at tænke nogle af de her nytestamentlige tanker omkring Guds ånd og Guds ånds virke i det enkelte menneske og i kollektivet igennem, og hvordan vi bærer os ad med at tjene hver især med den udrustning, som vi har fået. Det her, det lyder sådan lidt småkarismatisk, tror jeg nok. Det er det muligvis også, og muligvis ikke. Jeg er ikke karismatiker og har aldrig været det, og tror heller ikke, at jeg nogensinde bliver det. Jeg er rundet af sådan en indremissionsk rod i det vestlige Jylland, og har været nødt til at foretage en vis rejse i nogle af de her ting, belært af den udvikling, som vi mere eller mindre blev ført ind i vores menighed. Emnet for mit sidste foredrag i dag vil i langt højere grad komme til at afspejle det her, men bøgerne ligger inde i spisesalen, så I er velkommen til at gå ind og kigge og se og spørge alt det, I vil. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle slutte med at bede en bøn sammen. Kære Gud, vi takker dig, fordi vi må være dit folk. Takker dig, fordi du er dem, at du er den, der rækker armene ud mod os. Vi må komme, som vi er. Vær dine børn. Takker dig, Kristus, at du har grundlagt din kirke i verden. Og vi beder om, du vil hjælpe os til at være det, som du i dit hjerte har tænkt, at vi skal være. Lys din fred over os og led os.